Inden Claus tog på ferie, bookede han sin parkeringsplads online og deltog i en konkurrence om at vinde sin egen plads. I den forbindelse fik vi ham til at oplyse sit rejsemål og sin fritidsinteresse. Claus skulle til Rom og svømmer i fritiden. Det fik vi en kunstner til at visualisere, så Claus fik sin helt egen personlige parkeringsplads. I overraskelsen fulgte gratis bilpleje, mens han var ude at rejse. CPH. Parking your way.